I den her video vil jeg prøve at vise, hvordan vi kan tage højde for de måleusikkerheder, som vi oplevede i laboratoriet, da vi prøvede at bestemme densiteten af lodderne. Så her er altså resultaterne fra den sidste video, altså databehandlingen, og nu vil vi prøve at kigge på usikkerhederne. Vi noterede jo, at måleusikkerheden for vægten var plus minus et halvt gram, fordi vægten kunne kun måle i hele gram, altså 103 gram, 104 gram, 105 gram. Den havde ingen decimaler. Det vil sige, at hvis den angav vægten med til f.eks. 104 gram, eller i det her tilfælde 102 gram, jamen så kan vi altså risikere, at vi har ramt et halvt gram ved siden af, fordi når den skriver 102 gram, så er det i virkeligheden, fordi vægten bare fortæller os, at vi er et eller andet sted imellem 101,5 og 102,5, fordi alle værdier imellem 101,5 og 102,5 vil jo blive afrundet til 102 gram, og vægten kan ikke vise os resultatet mere præcist end det. Derfor har vi altså en måleusikkerhed på plus minus et halvt gram. For volumen, der var måleusikkerheden plus minus 0,25 ml. Så det her volumen her, 53,5 ml, det kan vi altså ikke vide, om vi måske har en værdi, der er 0,25 for høj eller for lav. Det er det måleusikkerhed betyder. Det betyder, at vi ikke kan vide helt præcis, om de tal, vi har skrevet her, om de nu også præcis er det, som volumen rent faktisk var. Nu prøver jeg at vise, hvordan vi tager højde for det. Vi har jo ønsket at udregne densiteten, og vi har også fået densiteten udregnet af det første lod til 2,65 gram per milliliter. Men det er klart, at hvis vi har brugt en lidt for stor og lidt for lille masse, eller en lidt for stor og lidt for lille volumen, jamen så er vores densitet jo også blevet for stor eller for lille. Så nu vil vi prøve at regne ud, hvor meget ved siden af vi kan have ramt. Og det gør vi ved at kigge på formlen for densitet. Og der kan vi jo se, at jo større massen er, og jo mindre volumen er, jo større vil densiteten blive. Fordi hvis vi gør massen meget stor og volumen meget lille, så får vi netop en stor densitet. Omvendt, hvis vi gør massen meget lille og volumen meget stor, så får vi en lav densitet. Så for at prøve at finde ud af, hvor meget vi kan ramme ved siden af, altså hvor meget for meget og hvor meget for lidt vi kan have fået, så prøver vi at kombinere ved at tage usikkerheden for massen, og altså gøre massen så stor som muligt, og gøre volumen så lille som muligt. Så får vi den højeste værdi, vi kunne have haft for densiteten. Omvendt så prøver vi bagefter at gøre massen så lille som muligt, og volumen så stor som muligt, så får vi den mindste værdi. Så her har jeg skrevet de data, vi rent faktisk målte. Vi målte jo, at loddet vejede 102 gram og havde et volumen på 38,5 ml. Men eftersom vi jo havde en måleusikkerhed på plus minus et halvt gram, så kan det jo faktisk godt være, at loddet rent faktisk vejede 102,5 gram. Det vil vægten jo runde ned til 102 gram. Og det kan også godt være, at den volumen, vi fik til 38,5 ml, det kan være, at den i virkeligheden var 38,25, fordi vi har jo den her usikkerhed på en kvart milliliter, så vi kan godt have risikeret at ramt 0,25 ml ved siden af, og så derfor så prøver vi at tænke, den mindst mulige volumen, vi kunne have, det er jo altså den, vi har skrevet ned, minus den kvarte, 38,25. Så prøver vi at bruge de to tal til at regne densiteten af loddet ud. Den største mulige masse og den mindst mulige volumen. Så jeg har skrevet her, den maksimale værdi for densiteten, det er når vi bruger den maksimale masse og den minimale volumen. Og jeg sætter tallene ind, 102,5 gram, divideret med 38,25 ml, så får jeg en volumen på 2,68 gram per milliliter. Altså en volumen, der var større end den, jeg har angivet heroppe. Bagefter prøver jeg at gøre det modsatte, kan man sige. Altså jeg prøver at finde den. Hvad kunne den minimale masse, hvad kunne loddet i virkeligheden have vejet, som vægten vil stadigvæk beskrive 102 gram for? Jo, massen af loddet kunne faktisk godt være 101,5 gram. Så vil vægten stadigvæk skrive 102 gram, for den kan ikke angive den her decimal, så den vil runde op til 102 gram. Så jeg prøver at bruge den her masse her, 101,5 gram, den minimale masse loddet kunne have, og den maksimale volumen af værdi for volumen, så jeg tager altså vores værdi af volumen og lægger usikkerheden til 0,25. Så har jeg 38,75 ml. Så sætter jeg det ind i formlen. Den minimale værdi for densiteten af lod 1, det må være den minimale værdi af massen, når jeg har taget højde for usikkerhed, divideret med den maksimale værdi af volumen, sætter tallene ind, og får 2,62. Så vi kan altså sige, at når vi tager højde for måleusikkerhed, så kan vi faktisk kun angive densiteten af lod 1 inden for et usikkerhedsinterval. Så densiteten af lod 1 vil altså være, det er forkert det der står her, den værdi vi havde skrevet op i tabellen, altså 2,65, men så kan vi se, at den minimale værdi den er 0,3 ml gram per milliliter mindre,
og den maksimale værdi er 0,03 gram per milliliter. Større. Så jeg har faktisk et usikkerhedsinterval, der hedder plus minus 0,03 gram per milliliter. Så hvis man skulle være meget korrekt, og det vil vi sjældent være, fordi det tager lang tid at lave de her udregninger her, men skulle vi være meget korrekt, så skulle vi faktisk angive densiteten af lod 1 som 2,65 gram per milliliter plus minus 0,03 gram per milliliter. Fordi det kan vi regne ud, at det er så meget, vi maksimalt kan have regnet for meget eller for lidt ud for værdien af densitet.